Det er 2011. Det er det arabiske forår. Det er kong Al-Khalifa af Bahrain og præsident Mubarak af Egypten. De skyder på deres folk. Det er her, vores historie begynder. I 1986 fik Mubarak den fornemste danske orden, Elefantordenen, og i 2011 blev kong Al-Khalifa ridder af Storkors. Men hvorfor hænger vi ordener på idioter? Ordenerne administreres af ordenskapitlet. Ordenstildelingen foregår i al hemmelighed, men det ordenskapitlet laver er i bund og grund at holde orden på alle. Det vil sige, hvem der er ordensværdig, og hvem der skal forblive ordensløs. Det er dronningen, der tildeler ordener, og når du først er med orden, så får du en rang. Den kan være første, anden, tredje, fjerde, femte eller sjette rang. Den kan sågar være endnu lavere, så er du sat i orden. Ja, altså der findes Dannebrogsorden, og der findes Elefantorden. Elefantorden gives stort set aldrig til borgerlige danskere. Men der er også sådan en graduering af anerkendelse, og det er en distribution af det officielle Danmarks, altså staten Danmarks anerkendelse af en indsats. Siden midten af det 15. århundrede er ordener blevet tildelt særligt fortjenstfulde personer. Når man modtager en orden, bliver man medlem af en gruppe. Det minder lidt om en klub. En klub for særligt fortjenstfulde personer. Og dronningen er klubbens store leder. Her er dronningen med Al-Khalifa, en åbenbart særligt fortjenstfuld mand. I 2011 besøgte dronning Margrethe kong Al-Khalifa af Bahrain. Han havde siddet på tronen siden 1999, og Al-Khalifas slægt havde hersket intet mindre end 200 år. Det er mange år, og mange år er vel en fortjeneste i sig selv. Hvordan årene er blevet til så mange, kan være udtryk for en vis ordenssans. America has got a great friend in the Kingdom of Bahrain, and you have been a stalwart when it comes to peace. Men for befolkningen var 200 års enevælde mere end nok. De rejste sig i vrede mod kongen. Men hvad betyder folkets røst? 2 uger tidligere fik han et skinnende storkors af Danmark. Et storkors for den gode indsats. Du kan jo ikke sidde og udmærke en diktator med store smil på læben og med en orden, som har århundreder lang dansk traditionshistorie, og så sige bagefter, det er bare sådan noget, vi lige gør. I 1938 var det tid til at hædre en stor historisk personlighed. Nu skulle Hermann Göring med i klubben. Han skulle være ridder af Storkors. Så var tonen lagt, og forholdet mellem Nazi-Tyskland og Danmark lå lunt i svinget. For en sikkerheds skyld gav vi også lige Storkorset til den tyske udenrigsminister Ribbentrop i 1941. Så burde alt være i orden, og besættelsen kunne foregå i al venskabelighed. Glæden var kort, og allerede i 1945 bortgik de 2 medlemmer ved døden. Nu hvor Nazi-Tyskland ikke var, hvad det havde været, var det kun på sin plads at hædre den anden side. Her stod feltmarskal Montgomery klar til elefanten i 1945, og Winston Churchill fik sin helt egen i 1950. Sådan er ordenskapitlet så omskifteligt i en verden uden orden. Ordener tiltrækkes af parader, og folk, der kan lide parader, kan godt lide ordener. Den rumænske leder Nicolae Ceausescu var en mand af denne støbning, så hvorfor skulle han ikke have en orden? Dronningen inviterede på besøg. Ordenskapitlet mente, det var i orden, og i 1980 bød ordensklubben Ceausescu velkommen med den fineste af alle ordener. Forholdet var igen kortvarigt. I 1989 gad det rumænske folk ikke længere opføre sig ordentligt, og endnu et ordensmedlem mistede kontrollen og gik bort. Altså, det er en del af det udenrigspolitiske spil, og udenrigspolitik er bare ikke særlig smukt. Vel? Altså, det udenrigspolitik kan, og det argumentet, kan ikke føres med høje idealer. Rumænien var ligesom den uartige dreng i Warszawa-pakten, og derfor skulle vi være gode venner med dem. Ikke? Og så spiller man, og Ceausescu var notorisk forfængelig. Så får han selvfølgelig den der, værsgo, ikke? Og så bliver han glad, og så er alle glade. Mubarak er vores mand i Nordafrika. Han holder islamisterne fra døren og sørger for orden i regionen. Det har han gjort siden 1981. Forsamlinger af grupper over 5 er forbudt i Egypten. Forbud som dette er forebyggende og forhindrer uorden. Men Mubarak må mødes med mange. Han mødes med alle, fra Bush til Berlusconi, og i 1986 stod dronningen af Danmark for tur. Mødet var enestående, og det blev en elefant. Det var fint med elefanten til 2011. Der blev det pinligt og flot for os alle.
det kan godt være, at I er vant til at høre, at nogle af vores politikere engang imellem siger, at måske skal vi lave noget handelsboykot, eller måske det er også for galt, at menneskerettigheden bliver trådt under fod, og vi ikke nok lade være med at torturere folk til døde og smide dem ind i nogle lukkede fangekælder og fjerne dem, ikke? Det synes vi egentlig er for dårligt. Men her, værsgo, du får lige den største orden, vi overhovedet har i Danmark. Vi mener ikke noget med det, men den skal du have. Og hvorfor hænger man så ordner på idioter? Konklusionen er, så længe vi har ordner, så hænger de sommetider på idioter.